og velkommen til den her episode. I dag, der skal jeg sådan vide, hvem, når man er besvimet, så lærer vi, hvordan man kan vække en. Okay? Oh, yeah. August, så, han har styr på det hele. Jeg ved ikke så meget. Så... Det er rigtigt. Lad os komme i gang. Første episode. Han skal lægge sig ned og tige stille, okay? Vi skal lige... Okay, folkens, han nåede lige hele værelset op, så vi behøver ikke være bange, okay? Det er bare, han lavede som om, han sover. Han lavede som om, han er besvimet, og jeg er lidt ligeglad, hvis han er, okay? Ja. Ja, okay. Vi starter med det her. Vi lægger helt ud. Vi starter. Ja. Godt. Først skal man sådan. Lytter til ens hjerte. Det banker. Heldigvis, han er levende. Sådan. Hvis I kan se det. Sådan. Hvis I kan se det, Mulla. Man stiller sig op med knæet, og så tager man... Jeg hånden. Prøver lige at vise jer det. Ja. Kan I se ham? Nej. Du skal lidt mere over hos mig. Kan I nu sådan... Nej, du skal bagud. Hej. Så skal du gå... Ja. Okay. Nej. Okay. Jeg kan lige vise dig, August. Prøv lige dernede og gør det. Kom. Godt. Så gør du sådan der. Og sådan her. Bum. Og så knæet op der. Nej, det er det her knæ. Godt. Prøv at se her. I kan se det her. Prøv at se. Han har armen her. I kan se, jeg har armen her. Den ligger over. Og så har vi benet her, som ligger... Eller knæet. Op som et bjerg. Ja. Så, ja. Og så er det bare sådan, man gør. Så... Ja, og så skal man sådan prøve at kigge. Så ruller man sådan, og så lytter man til ens hjerte igen. Og så håber man. Og hvis man ikke gør det, så er det, at man sådan puster i ens på sådan. Ja, det, okay. Det har vi prøvet, men ja. Vi gad ikke at vise det. Så vi siger, håber I nåede den her video. Smid endelig et like og subscribe. Yes. På den røde knap. Ja. Tryk på klokken. Og giv nu endelig mange kommentarer. Så vi kan lave noget. Yes. Håber I nåede den her video. Hej hej.